Nu får vi også en lille. Så flot. Så klapper vi. Så klapper vi. Ja. Det må du gerne. Når man kunne have købt din dig. Og sin fødselsdag må man nu, så man læser. Ja. Vil du så hjælpe mig med at skære den også? Nej. Det kan jeg gøre. Jeg vil have pølser med. Det er i orden, du. Så får oldemor det første stykke. Du skal ikke... Jeg skal bestemt ikke købe det. Nu skal vi se, nu putter vi lige dig over i. Det gør jeg nu.